Så har jeg altså fri, og hvis jeg kigger ned i min cykelko her, så skal jeg med sanden ud og løbe lidt. Jeg har sådan set lidt travlt, og det er derfor, at jeg hopper ned i Fitness World og løber mine intervaller. Ej, hvor er den der sol skarp. Det er egentlig fordi, jeg har en aftale her klokken 17, at jeg hopper ind i fitness. Og det er lidt uheldigt, fordi jeg tror, at det er tredje uge i træk, jeg skal løbe mine intervaller på løbebånd. Men det er vist 6 gange 1000 meter i 3.20 er det rigtige. Men jeg tror, at vi tager dem på 3.10, 3.15 deromkring, og så selvfølgelig med 1% hældning, bare for at simulere mest muligt, at de jo er løbet udenfor. Ish. Så lad os hoppe ind. Sidste, der er den hårdeste. Den sidste, ja, det er jo som sagt, den sidste, det kan man godt bedsten altid lede sig igen. Men det bliver hårdt, ej for dem, men en tilbage. Og der kan man tydeligt se effekten af, det var den sidste. Den var noget nemmere end den anden sidste for eksempel. Så nu er færdig. Nu er det 12,5. Jeg kan mere tid, så jeg har jo lige en status, når jeg jogger af. Bare 2 kilometer. Så cirka en time i alt. Så er vi blevet færdige. Jeg smider lige et billede af træningen her, men det blev vel til en 14,5 kilometer eller sådan noget. Jeg var lige oppe i banken efterfølgende og fyldte sådan en her lille fætter her. Jeg skulle lige have et eller andet at drikke, og der er Carbo Race i. Det er pissegodt til før, under og efter træning. Det er kulhydrater, så det hjælper i hvert fald godt på det. Specielt når man løber en del, at man ikke bliver ringen ben. Jeg er forholdsvis let, vil jeg sige. Men det hjælper i hvert fald på, at jeg ikke bliver skin og ben. Så det er super fint. Så giver det også lidt energi, hvis man tager det under træning. Hvis det egentlig cykler jo ikke med andet i en slunke. Der er så meget mere spændende, så jeg tror bare, vi siger tusind tak, fordi I så med på de her 5 gange 1000 meters intervaller i 3.10. Skriv gerne en kommentar. Jeg mange savner nogle idéer til videoer egentlig. Jeg har faktisk en masse, men man kan sgu aldrig få nok. Skriv gerne en kommentar til, hvad du kunne tænke dig at se næste gang, jeg laver en tirsdagsvideo. Det er godt nok ved at være lang tid siden, jeg har lavet sådan en rigtig tirsdagsvideo. Men der er gode eksempler, der er også rigtig mange. Jeg skal filme, og de kommer lige straks. Det lå, ja. Så tak fordi I så med. Hej.